Nu skal vi til sang nummer 6, og der er også en del realisme her i Grand Prix'et, og det er der på sang nummer 6. Næste sangskriver, Knud Tormod, har nemlig skrevet sangen om sin store kærlighed til de grundlæggende principper i rock og roll, der er gået i arv til både børn og børnebørn. Det er en sang med barnebarnet, der finder en gammel skive hos farfar fra den gang. Man kun kunne købe rock- og rollplader ved at tage Sverigesbåden over, og så var de altså importeret til Sverige alle sammen. Eksemplet er hentet ud af Chuck Berrys legendariske melodi Johnny B. Good. Sangen hedder Jeg tror på Johnny B. Good, og den kommer her i Grand Prix'et med Charlotte Larsen, der i aften kalder sig Lulu.